Jeg hedder Lasse Stived, jeg er 29 år gammel, og jeg er journalist på Ekstra Bladet. Min passion er fodbold, hovedsageligt FCK. Min passion den begyndte allerede tilbage en gang slut 90'erne, da min far tog mig med i Parken for første gang hos FCK Vejle, og har i dag haft sæsonkort til Parken i 15 år på sektion 12. Og jeg tænker, der kommer til at være 15 år mere minimum. Sektion 12 er en stemningsskabende tribune. Man kan stå op, man kan ølle, og man kan komme ud med en masse ting, som man måske lige kan få afledt fra ens hverdag. Grunden til, at jeg er så passioneret omkring fodbold og FCK, som jeg sagde, så var det allerede en meget ung alder, han tog mig ind. Og så er det holdt ved. Mange af mine bedste venner. Det er dem, jeg har sæsonkort med. Vi er en gruppe på 8 drenge, som står sammen. Og så har vi de her europæiske udebaneture, som er helt unikke. Vi har blandt andet været i Eindhoven, Prag, i Amsterdam, i Dortmund, i Gibraltar. Tilføjelse til de europæiske udebane eventyr, vi har så en uge cirka, skal jeg til München og til FCK.